Sådan laver du et salg til en virksomhed uden moms. Ret kundens oplysninger i kundekort. Vælg en kunde. Der skal være sat et CVR-nummer på kunden, før at man kan vælge ja i momsfritaget. Gå tilbage til ekspedition. Vælg kunden. Indtast eller scan varen, du ønsker at sælge. Bemærk, at momsen er 0. Afslut salget på normal vis.